Hey YouTube, velkommen til den her GarageMod prep hunt igen. Jeg har optaget rigtig rigtig meget af det her, fordi at jeg ville bare lige have et lille lager, sådan så jeg kunne optage hele påskeferien her. Og så bare have en masse at lægge ud. Og det regner også med at jeg kan, så der kommer sådan okay mange videoer ud her i påsken. Eller jeg har i hvert fald bare et lager. Var det ikke en? Got that bitch, motherfucker. I fucking got that motherfucker. Er det Deadpool skin nu det? Lol, ja. Den kunne egentlig også være rimelig fed at have den der. Men den her. Eller den her. Det er bare pjæt. Hold kæft, jeg er træt. Og klokken er kun lige blevet 12. Så ja. Hvad fuck er hun for en? Hvor fuck kan de egentlig være her? Det er sgu egentlig lidt fedt, at GarageMod har gjort sådan, at nogle af de ting, der man ikke skal kigge på. Altså, som bare er ligesom sådan til pynt som bilerne her. De er ikke så godt lavet. Og det kan jeg virkelig godt lide, fordi jeg tager alle dem med ekstra computer. De skal ikke købe en ny computer for at kunne spille GarageBot. Så det er dejligt. Det ville jeg bare ønske, det var sådan flere spil, der havde. Ferie. Åh, vent lige. Fordi at jeg har jo en sådan okay shitty computer, så derfor jeg spiller GarageMod. Det kan jo spille bedre end Minecraft, det her. Og det synes jeg var mega fedt. Så nu har jeg egentlig sådan okay gode ting op til, fordi at her kan man sgu da egentlig sådan okay meget. Prop Hunt, Terrace Town, og det der, så det der Stranded Island ting, eller sådan noget mærkeligt noget. Og så Sandbox, og alt muligt mærkeligt noget. Det kan man lave rigtig mange sjove ting med. Så jamen, det håber jeg bare, at jeg får lavet. Jamen, runden den er ved at slutte af nu, så jeg vil ikke rigtig spille jeres tid ved at glo på det her. Og awkward moment, så. Ses YouTube. Husk, subscribe til kanalen for mere GarageMod. Og subscribe for en deleted video.